Hallo til YouTube, eller dig der nu sidder derude og ser den her dejlige lille video her. I denne dejlige lille video har jeg så tænkt mig at lære dig, eller vise dig, hvordan man installerer Tuning Items. Først og fremmest, så åbner du dit Minecraft. Så går du under den her knap ovenover login, som der hedder Options. Så vælger du Force Update, og trykker på Done. Og så logger du ind. Så tager det lige lidt tid. Det lykker det i hvert fald. Normalt så går det meget hurtigere, men jeg har pænt mange mods installeret, så det kan godt tage lidt tid, hvis du har en del mods installeret, men hvis du overhovedet ikke har nogen mods installeret, så behøver du egentlig ikke at force update, men tag at gøre det for en sikkerheds skyld. Så vent, ja, sådan der. Nu er det force updated. Så krydser vi ud af Minecraft. Så går vi ind på den her website. Jeg skal nok putte et link i description. Men så scroller vi i hvert fald ned på siden. Og så er den her, det sted hvor der står download for Minecraft 1.2.5. Klik på den. Så skal man lige vente. Så kommer man ind på sådan et adfly link, hvor man lige skal vente 5 sekunder, før man så kan skip en eller anden ad, der burde dukke op, men lige meget. Det gider vi ikke vente på. Der kom den. Super, det var dejligt. Ups, jeg kom til at klikke et par gange. Lige meget. Så ja, så lader vi det egentlig bare lige stå. Ja, sådan der. Nu er det downloadet færdigt. Så krydser vi bare lige ud af det her. Så går I ned i start. Hvis jeg har Windows XP, så burde der være en knap et eller andet sted, hvor der står kør eller run. Og så der skriver I bare, altså når jeg åbner det der run der, så skriver I bare procent app data procent og trykker enter. Så går I ind under .minecraft og bagefter ind under bin folderen, og så højre klikker I på jeres Minecraft.jar og trykker åben med WinRAR. Jeg skal nok putte et link i description til WinRAR, hvis der er nogen der sidder derude som der ikke har det. Okay, nu har vi så åbnet vores Minecraft mappe her ting. Så det første du gør, det er at du sletter metainf. Det er meget vigtigt. Den forhindrer dig der nemlig i at installere mods og sådan noget. Så går du ud på skrivebordet, minimerer lige hurtigt det her. Eller så går du lige til det sted, hvor du nu har gemt dine Tuning Items. Jeg har den bare hen under min Google Chrome, men og så åbner du den. Så markerer du alle Tuning Items filerne, tager den og putter den ned, eller putter dem ind i din Minecraft.jar mappe. Så er du faktisk færdig. Så lad os se om det duer. Yeah. Men som sagt, så går du bare ind på en eller anden tilfældig gemmer, som du nu har. Eller hvis du ikke har nogen, så laver du bare en. Voilà. For den her gemmer, der har jeg vist et par ting. Wow. Det gik ikke lige hurtigt ud af det. Men lige meget. Det sådan gemmer, hvor jeg normalt ikke kreativ, men som I kan se, så har jeg installeret Tuning Items, eller så har vi fået installeret Tuning Items nu. Men hvis I ikke kan se det her nu, så er det enten fordi I ikke har gjort det ordentligt, eller også skal I bare trykke på O. På en O, det kan så få det frem og tilbage igen. Lige meget. Rate, comment, subscribe. See you later.